Velkommen til Aula. Jeg hedder Mette Sabra og er skoleleder her på Frederiksværk Skole. Aula er vores nye kommunikationsplatform, og det er der, I finder alt det, der er vigtigt i jeres hverdag i forhold til skole og jeres børn. I kan finde ugeplaner, I kan finde elevplaner, I kan finde skemaer osv. Prøv at se med her. I denne video kan du få et indtryk af Aula, din nye indgang til kommunikation mellem hjem, skoler, SFO'er og dagtilbud. Aula skal skabe rum for god og enkel kommunikation mellem institution og hjem. I videoen vil vi give et kort overblik over de funktioner, du får adgang til i Aula. Når du logger på Aula første gang, skal du tage stilling til nogle samtykker. Det handler f.eks. om, hvor du må vise spillere af dit barn. Det kan også dreje sig om andre tilladelser eller oplysninger, som tilknytter sig barnet og som kan være vigtige for skole eller institution. Du kan til enhver tid ombestemme dig og ændre dine samtykker og tilladelser under din profil. Når du er logget på Aula, starter du altid på overblikssiden. Her kan du se kalenderinvitationer, opslag og andet indhold, som er delt med grupper, du er medlem af. En gruppe kan f.eks. være dit barns klasse eller stue. Det betyder, at det, der vises i overblikket, alene er indhold, som er relevant og målrettet dig ud for de grupper, du er medlem af. I topbarn kan du se dine børn. Du kan sortere i visning af indhold i Aula ved at vinge et eller flere børn af. Du kan desuden se de grupper, du er medlem af og som har egen side. Du kan også benytte dig af søg. I Aula kan du søge på alt indhold, f.eks. ord eller navne, beskeder, begivenheder osv. Du kan også tilgå din egen eller din børns profil. Her kan du se og rette jeres kontaktoplysninger eller samtykker. Aula vil indeholde widgets. Det er en udstilling af indhold fra andre relevante IT-løsninger, som lærere og pædagoger benytter i hverdagen omkring børns læring og planlægning. Det kunne f.eks. være en ugeplan. Det er den enkelte kommune eller institution, der selv bestemmer, hvilke widgets, der skal vises i deres udgave Aula. Det vil derfor være forskelligt fra bruger til bruger, hvilke widgets, der er synlige i Aula. Hvis du klikker på i dag, kan du få en hurtig dagsvisning af dine børns dag. Du kan også tilgå kalendermoduler. Her får du nemt det fulde overblik over f.eks. uge, måned, eller skema, begivenheder og skolehjemssamtaler. Når du modtager en ny kalenderinvitation, f.eks. til skolehjemssamtale, vil den ligge oven over kalenderen. Herfra kan du tilmelde dig og eventuelt vælge dig ind på et af de ledige tidspunkter for samtalen. Under beskedmodulet finder du de beskeder, som er sendt til dig, eller som du har afsendt. I Aula ligger beskeder i beskedtrådet, ligesom man kender det fra f.eks. Messenger eller WhatsApp. Det vil sige, at alle svar i en besked samles i én samtale, altså en tråd. Det er også sidste besked, uanset om den er modtaget eller afsendt, som ligger øverst i indbakken. I Aula passer godt på data, og det er muligt at sende og modtage beskeder af personfølsom karakter. Hvis du sender en besked med personfølsom indhold, skal du markere den som følsom. På denne måde afkræves et ekstra login af den, der skal læse beskeden. Personfølsom indhold er f.eks. information om helbred og religion. Som forælder skal man logge ind med NemID, når man vil tilgå en personfølsom besked. I galleriet kan du visuelt følge med i din børns hverdag. Du kan se både billeder, videoer og lyd, der er delt med dig. Du kan også selv oprette et album og dele billeder med andre. Når der uploades et medie i Aula, skal det altid opmærkes som enten situations- eller portrætmedie. Alle portrætmedier skal derefter tagges med personerne på mediet. Det er særligt her, at samtykker spiller en rolle. Samtykker styrer nemlig, hvordan man kan se et medie i Aula. For eksempel om mediet bliver slettet, om det bliver vist til alle, årgangen eller klassen, eller kun bliver vist til de personer, som er på mediet. I albumet Medier af dig og dine børn kan du se alle de medier, som er blevet tagget med dig og dine børn, hvis I vel og mærke har givet samtykke til det.
husk, at du altid kan ændre din samtykke under din profil. Aula understøtter en sikker, enkel og målrettet kommunikation mellem hjem, skoler, SFO og dagtilbud. God fornøjelse. Jeg glæder mig til, at vi skal samarbejde her i Aula. Velkommen til.